Ja. Nu har jeg i hvert fald gjort lidt ud over det sædvanlige. Jeg har sådan set skrevet til flere udenlandske ambassader, at Jyske Bank laver bedrageri, at de laver dokumentfalsk. Og så fortæller jeg også, at staten, den danske stat, dækker over Jyske Banks kriminalitet. Jeg synes, det er for meget, at man ikke kan have en bank i Danmark, uden at staten skal støtte over den, eller dække over den, når den laver bedrageri. Hvad sker der for samfundet? Det er camaraderi. Og når hele domstolssystemet er ikke korrupte, men i hvert fald for meget kammerater med de store danske banker som Jyske Bank, når de laver strafforetrædelse. Luk den nu!